Vi lever i en verden, som er kompleks og står over for udfordringer og problemer, som er komplekse og uforudsigelige. Og det skal vi give vores elever kompetencer til at komme i møde. Vi skal give dem tiltro til egne evner. Vi skal give dem tiltro til, at de kan skabe værdi og se muligheder. Eleverne bliver meget aktive og ivrige og samarbejder meget konstruktivt med henblik på at nå i mål. Det er en virkelig udfordring, de er stillet over for, og de skal komme op med en virkelig løsning, som helst skal kunne realiseres. Og det skal de argumentere for, at den kan. Den tiltro, eleverne får til deres egne evner ved at være igennem en innovationsproces, de får en succesoplevelse, fordi de kommer til at opleve, at de idéer, de får, faktisk er realiserbare. Ja, alle elever kan skabe værdi. Alle elever kan få en god idé, udvikle på den i fællesskab med andre og gøre den realiserbar. Alle elever skal opleve, hvordan det er at komme fra idé til færdig produkt. Alle elever skal også helst opleve, at tankegangen integreres i fagene. At man får kontakt til det omgivende samfund. Har man om reklame i dansk, jamen så har man kontakt med et reklamebureau, eller man har kontakt med en virksomhed, som har behov for at ramme en bestemt målgruppe, sådan at det, man laver i skolen, passer til virkeligheden.